Hej, velkommen til part 2. I dag skal vi tjekke den her forladte campingvogn. Det var derovre, vi var sidst. Jeg kan lige zoome ind på det. Det var herovre, vi var sidst. Ved sådan en skur. Og nu skal vi prøve at komme herind. Lad os se, om der er noget derinde. Døren er åben. Jeg troede sgu, den var låst. Kan I se det der? Shit, mand. En kølle. Er der nogen? Er der nogen? Fuck, man. Jeg fik et chok. Der står vi der. Shit, man. Jeg troede, det var... Bro, kan I se den her kølle? Det er jo nyt. Der er askebær og alt muligt. Fuck, man. Hvad er det her? Altså, bro, jeg troede, det der var nogen. Shit, man. Det her ser jo nyt ud. Er der noget herinde? Bro, det her, det er så nøje. Gutter. Kan I også høre det? Fuck, man. Hvad skal vi gøre? Fuck, man, det her. Der er nogen derinde. Der var nogen udenom. Like og subscribe for en part 3.